Hver tredje kvinde rammes af kræft. Her er kemobehandling og hårtab en almindelig konsekvens. Vi skal til et indslag, der handler om, hvad hår eller mangel på samme betyder for kvinder. Nu snakker man jo for eksempel om udtrykket en dårlig hårdag, så ved man næsten, hvad det betyder for kvinder med håret. Her er slet ikke noget hår, så det er ikke bare en dårlig hårdag. Kræftens Bekæmpelse holder jævnlige workshops for kvinder i, hvordan man fortsat kan føle sig feminin, når man mister håret som følge af kemobehandling. For håret er vigtigt for kvinder. Det mener Luna Hvid, der er arrangør af workshoppen. Man føler sig ikke særlig feminin lige i første omgang, når man står og kigger i spejlet, og der er ikke nogen bryn, og der er ikke nogen vipper. Man bliver udfordret på sin kvindelighed, vil jeg sige. Så kan man egentlig bare her så lige nu vending for at lave noget mere fylde. Og for deltagerne betyder håret meget. Jeg synes, det betyder meget for mig. Helt sikkert. Altså det er jo også den beklædningsgenstand, som man aldrig tager af. Man ser altid sig selv med hår på. Man kan se sig selv nøgen alle mulige andre steder på kroppen, men ansigtet er aldrig helt nøgen. Der har man altid håret til at smykke, være en del af det. Så ja, jeg synes det, og igen, når taler man samfundsnormer og så videre, så er det jo stadigvæk meget almindeligt og feminin med det lange hår, ikke? Så for mig er det da en stor del af den måde, jeg opfatter mig selv som kvinde på i dag, nu her inden jeg mister det. Netop beskeden om, at man vil miste sit hår, stjæler ofte fokus fra de andre bivirkninger af kræftsygdommen. For mange kvinder i hvert fald sidder deres kvindelighed i håret, som gør, at det er faktisk den ting, som de frygter allermest af alle de ting, der kan ske, når man har kræft. Mange kvinder de får kemoterapi, ikke alle, men nogle typer kemoterapi. Der sker der det, at hårrødderne, simpelthen cellerne, der hvor hårrødderne springer ud, de bliver påvirket. De deler sig hurtigt, og det ødelægger kemoterapi. Og så taber de håret. Nøgen sådan. Ja. Lige da jeg fået det, jeg var ude og gå med min hund om morgenen. Og så tænkte jeg skulle lige mærke, hvordan det føles med regnvejret. Ja. Og jeg stod sådan og kiggede sådan, er der nogen, ikke? Det kunne så godt have været røven nærmest. Vi stod virkelig og kiggede, om der var noget, så stod jeg sådan lige stille. Og så skulle jeg lige sådan, og så får jeg igen, ikke? Altså, det var virkelig sådan. Barbie-dukken er det ultimative skønhedsideal. Den er designet af en mand og har langt flot hår og struttende bryster. Derfor har dukken givet kvinder kvaler verden over. Det oplever seksolog Susan Arnsbach også, når hun møder kvinder i hendes arbejde. Der er rigtig mange kvinder, som lægger meget femininitet i deres hår. Der er mange kvinder, som synes, det er rigtig vigtigt for deres kvindelighed. De to ting, som jeg oplever, at mine klienter oftest nævner i forhold til forholdet til deres krop, det er deres bryster og deres hår. Den typiske reaktion for de kvinder, når man siger, at der er risiko for, at de kan tabe håret, det er jo, at de nogle gange så lytter de simpelthen ikke med, hvad der sker mere, fordi det er det, der optager dem. Det betyder utrolig meget. Altså, de kan godt have fået at vide, at du har kræft, og du skal have kemoterapi, men den besked, at de taber hår, det kan være vældig, vældig omfattende. Og for mange der er det måske også den bivirkning, som de lægger mest vægt på. Mange kvinder går op i deres frisyrer og hvordan det ser ud, og oplever, at det er en del af deres det tiltrækkende ved dem i forhold til mænd. Men det er ikke kun, når det kommer til at tiltrække mænd, at håret har en betydning for kvinden. Der er mange, der føler, at de kan have det lidt svært med hele deres identitet. På en skala fra 1 til 10, hvor vigtigt er dit hår så for dig? En 8. Ja, det er nok en 9'er, vil jeg tro. Det er vanskeligt at svare på. Det er på 9. 5. Må det være en 8. 8, I would say. Så hår betyder altså meget. Men hvorfor? Det udstråler jo, hvem jeg er. Der er en masse kvindelighed i hår. Altså, faktisk dette er noget, jeg tænker mye på, fordi at jeg har lyst til at tage af alt håret mitt. Jeg har lyst til at kvitte mig med alt. Men jeg tænker, at da vil jeg ikke blive så attraktiv. Ja, fordi det er sådan en del af min personlighed. Det tror jeg, alle kvinder vil bruge en masse penge på deres hår. Fordi det gør enormt meget ved udstrålingen. You impress yourself, kind of like not you impress yourself, but you take a lot of time to done it well and to bond it or to cut it, and so it's just important. Hvad tror du hår betyder for kvinders femininitet og kvinders personlighed? Alt. Men det er også meget med omgivelsernes reaktion på det, ikke? Fordi nu har jeg nogle små børnebørn, og så kom jeg ud til dem og havde denne her paryk på, og så sagde den ene, ej, mormor, er det rigtigt? Du har ikke noget hår indenunder? Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke, det er rigtigt nok. Prøv at tage parykken af, og så tog jeg den af, og så blev hun faktisk lidt bange. Ej, altså ved du, nu ligner du Helle Thorning. Jeg synes, du skal...
Jeg tænkte meget over før den der dag, sådan, hvordan jeg ville reagere på det. Sådan at jeg prøvede sådan at forberede mig på det, men jeg havde alligevel sådan en følelse af, at jeg ikke rigtig vidste, hvordan jeg ville reagere. Jeg var sådan lidt usikker på, om det ville ramme mig hårdt, eller det ikke ville. Da det så skete, så synes jeg ikke, det var så slemt. Den seksuelle forandring, der sker, fordi kvindeligheden sidder i håret. Hvordan er det lige, man håndterer det, og man føler, at man simpelthen ikke er attraktiv længere? Eller det er der nogle kvinder, der gør. Ja, der er jo rigtig mange kvinder, som føler, at det går ud over deres femininitet, når de taber håret. Og så er der faktisk også ret mange kvinder, som oplever, når de først er kommet sig over chokket og får talt det igennem, at de finder andre måder at udtrykke deres femininitet på. Og der er en del kvinder, som oplever faktisk også en positiv udvikling, både for dem selv og i deres parforhold, fordi de på grund af deres hårtab så bliver tvunget til at udforske andre måder at være feminine på. Man er jo stadigvæk den samme, man er ikke defineret af sit udseende. Og der er jo nogle normer og nogle forventninger til, hvordan en kvinde skal sige, gøre og være. Og træder man udenfor, så er det som om, at så bliver man til en anden, men det gør man jo ikke. Nogle har måske ikke lyst til at... De vil bare lade, som om det ikke eksisterer. Jeg prøver bare ligesom at tage det ind, for ellers så tror jeg bare, det bliver for svært, hvis man sådan skal gå og tænke, at kræften ikke er en del af en selv, men at man sådan prøver at holde det adskilt, ikke? Sådan har jeg det også lidt med håret, ikke? At jeg skal vende mig til, at det er sådan, jeg er nu.